Jeg har ikke lige en kan vand eller lidt mere. Hvad? Har vi ikke lige en kan vand? Jo, har I det? Har I ikke en spand vand eller eller andet? Nej, ja, det er ikke det findes ikke her. Det har jeg. En cola måske. Er der ikke bare en cola? Der er der en stærk. Det er ikke det. Jeg Nej. Hvad var det for politiknæb? Det er sgu da ikke tykker. Det er sådan politi, de gør. Nå ja. Så. Det er du ikke på før, det her, René, hva'? Nå, hun står lige. Ja. Det er ligesom håndjern. Jamen, de er åbenbart ikke deres forske på den. Du kan godt få sådan nogle rigtige... Ja, det er fordi, de er for tynde. Ja, det synes. Jeg gør mens morgen, han står der. Ja, vi kommer med ham, han er der også. Det var fandme hovedet, sådan. Skal jeg hjælpe dig, Morten? Så skal jeg hjælpe lige lærlingen her. Ja, han kan jo ikke finde ud af det. Det er ikke nogen, der er. Jeg glæder mig til december. Det ved godt, jeg er en dyr bank. Der er høje renter. Høje renter? Prøv at se, nu kommer der et bil, så står jeg her. Ah! Det bliver så godt, man siger. Jeg glæder mig allerede. Til december? Ja. Det bliver en kold fornøjelse efter. Og så lidt syg måned efter. Men jeg skal altså lige være klar, fordi lige pludselig så bliver han træt. Jeg både filmer og tager billeder. Jamen jeg har hele mit, det er en film, og så tager jeg billeder med den samtidig. Nå, men kan du også prøve, om du kan filme lidt med min? Jamen jeg kan bare få hele filmen med efter. Nej, det skal tage væk. Det skal have en hård stråle på. Hvor er den anden stråle? Var der ikke en? Du må lige på. Sjauer han. Nej, det er jo synd, han stopper der ved dig. Jeg vil rette den først. Jeg skal ikke stå der, hvor det kommer lige i hovedet. Jeg skal stå derovre. Skal jeg herovre? Du er nu tættere på, så. Skal jeg kigge på den også? Okay. Hoppen, hoppen i nakken. Ej, åh, er det lidt vand? René, sig hvis du skal have noget i hovedet, så skal du... Prøv lige en fejl, Leslie. Prøv lige, jeg skal ikke min dumme. Nej. Vi har ikke mere derovre, vi har. Jo. Nej, vi har mere. Vi kan fandme ikke på det der nede. Lige hver svineri, det er. Du orker bare. Det er sabelt kamp. Ja, jeg glæder mig så meget. Det er lige billedet af dig. Prøv lige at kigge op gang. Der kommer en bil nu. Der kommer lige, det var det samme. Åh, det er dejligt. Og vent til bilen lige er forbi. Jeg siger, hvor langt skal den væk? Jeg kan godt ned i bøvser herovre. Ja, det skal der ned. Ja, lige præcis. For helvede. Velkommen til Danmark, hvad er det? Hvor kommer man med vand? Når vi giver ham lidt i ansigtet, så han lige kan få lov. Jeg skal lige have billeder af dig i ansigtet. Prøv lige at vende lidt, så man selv lige var sprøjt. Nej! Jeg vil lige få en hård blod frem der. Prøv lige at kigge herovre. Smil! Ej, hvor mange kan du? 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 Hvor m
Kan du hygge dig, Anne? Ja, vi går nu, René. René, det må være en hustrollen. Er det kolde? Det er næsten skønt at skylde af. Der sidder stadig en masse nakke. Og i ørerne og ned i bukserne. René, der er også masser i bukserne. Ikke fordi, at, men... Tag lige bukserne af. René, du sprøjter ikke herovre. Altså, hvor man arbejder med bæve. Så? Var du med at være? Nej. Jeg går herover, her sprøjter han lige. Er du ikke med? Nej, det sker ikke noget. Ej, det prøver jeg, du skal lige have set den. Nu kom jeg, kom. Ja,